Rema 1000 Danmark er kendt for at være discount med holdning. I Rema 1000's logistik har vi også en holdning. Har vi også en holdning til miljøet. Det her det er en gammel forældet teknologi, hvor man køler med diesel. I dag i Rema 1000 køler vi stort set hele vores køleflåde med Kyve-teknologi. Som man kan høre her, så larmer det slet ikke mere, men den trailer, jeg har stående herovre med Kyve-teknologi, den kører i øjeblikket og fryser ned til minus 22 grader. Kyve-teknologien er CO2-neutral. Det er CO2, som omdannes til tør is, og den CO2 den bliver opsamlet rundt omkring på fabrikkerne, gødningsfabrikkerne i Europa, og dermed så er det en genbrug af opsamlet CO2. Udover at Kyve-teknologi er rigtig godt for miljøet, så er Kyve-teknologi også rigtig godt for vores fødevaresikkerhed. Med denne teknologi har vi minus 70 grader til rådighed. Med traditionel diesel har vi kun minus 24 grader til rådighed. Og det betyder, at vi efter leverancerne ude ved butik kan opnå den ønskede temperatur i vores køletrailer, så vi har en høj fødevaresikkerhed. Det er discount og logistik med holdningen.